Martin Luther King regnes med at være en af de største talere i USA's historie. Han kæmpede benhårdt for frihed og retfærdighed for alle amerikanere, uanset race. Og han fandt styrken til at kæmpe i sin tro. Han har stadig en moralsk omdømme i den amerikanske og internationale debat, når det gælder spørgsmål om diskrimination og social retfærdighed. Også selvom der i senere år er blevet sat spørgsmålstegn ved hans egen moralske renhed. Martin Luther King blev født i Atlanta den 15. januar 1929 og hed oprindeligt Michael King. Men da lille Michael var 6 år gammel, valgte faren, Michael King Senior, at ændre både sit eget og søns navn til Martin Luther King, i respekt for den store tyske reformator Martin Luther. Ligesom Martin Luther arbejdede både King Senior og Junior for forandringer og afskaffelse af nedslidte systemer. Men hvor det for Luther galt at ændre kirken, handlede det for Luther King om at ændre samfundet. Faderen Michael King Senior var præst i en baptistkirke i Atlanta i den amerikanske sydstat Georgia. Det var en af de få lederposter, som en sort mand på den tid kunne komme i nærheden af. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. I 1953 blev Martin Luther King præst i en baptistkirke i Montgomery, hovedstaden i Georgias nabostat, Alabama. 2 år senere nægtede en sort kvinde ved navn Rosa Parks at overlade sit sæde i en bybus i Montgomery til en hvid mand. Hun blev arresteret, og det blev startskuddet til en af de første store kampagner i den amerikanske borgerrettighedsbevægelse i busboykotten i Montgomery. Dagen efter Rosa Parks anholdelse led King et møde i kirken, hvor det blev besluttet at opfordre alle de sorte i byen til at boykotte alle offentlige busser i Montgomery og i stedet gå, køre eller blive hjemme. Man ønskede at presse bystyret til at ophæve de diskriminerende regler, som gav de hvide forret til sæderne i bussen. Oprindeligt skulle boykotten kun have været en dag, men den kom til at vare over et år. Mange af de ældre sorte præster i byen var bange for byens hvide ledere og turde derfor ikke stille sig i spidsen for boykotten. Derfor blev den unge King valgt som boykotbevægelsens leder. De ældre præsters frygt skulle vise sig til at være velbegrundet. Under boykotten blev Kings hus udsat for brandbomber, og han selv blev arresteret. Alligevel opgav han ikke kampen, for uretfærdigheden var for stor. King mente, at det var Guds opgave til ham at kæmpe for frihed og retfærdighed. Boykotten endte med, at forbundsdomstolen erklærede Alabamas lov om raceadskillelse i busser for ugyldige. Dermed havde borgerrettighedsbevægelsen vundet en af sine første sejre, og King var blevet en landskendt leder i bevægelsen. Forhånden steg Kings anerkendelse også internationalt. I 1964 modtog han Nobels fredspris som den yngste nogensinde. Men det var stadig ikke alle, der anerkendte Kings og hans kampfælles mål om ligeberettigelse for alle uanset race. Under en march fra Selma til Montgomery i 1965 blev flere hundrede fredelige demonstranter angrebet af politiet med køller og tåregas. King var dog ikke med denne dag, men det lykkedes ham til gengæld at organisere en ny march og endnu en, indtil det lykkedes ham at gennemføre en fredelig 87 km lang march helt fra Selma til Montgomery. Det var ikke kun i sydstaterne, at borgerrettighedsbevægelsen mødte stor modstand. King blev chokeret over den voldsomme modstand, han oplevede, da han i 1966 organiserede en kampagne i Chicago. Demonstrationerne for borgerrettigheder blev mødt af voldsomme moddemonstrationer og flaskekast. King måtte nogle gange aflyse en demonstration af frygt for, at den ville udvikle sig voldeligt. Til gengæld var han ikke bekymret for sit eget liv og helbred. Trods dødstrusler fortsatte han stadig med at anføre demonstrationerne. King udtrykte også denne manglende frygt for døden i sin sidste tale nogensinde. I've been to the mountaintop. Jeg har været på bjergtoppen. Han samlede sig selv med Moses, som førte israelitterne ud af fangenskabet i Egypten.
Det var også en af grundene til, at folket lyttede til Martin Luther King. Han var frygtløs. Han holdt talerne med en vrede og en form for had. Og med et håb om en bedre fremtid.